starter båndet, og så siger du bare til, når du Vi er hurtigt klar til næste deltager i Demo Herre. Det er storebror Isak Faber. Giv ham en hånd. Så skal der klappes. At når vi er færdige med herrerne, og der er, så vidt jeg kan se, 12, så bliver der faktisk en lille pause, så man kan i den pause gå op og spise frokosten op i dineren, uden at gå glip af de fede skiløb. Så husk det. Efter den sidste herrene, så er I velkommen til at gå op og høre lidt frokost. Så bliver der sikkert hen til pause.